Og deres holdninger. Hvad mener de? Og ikke mindst, hvad mener du? Vores gæst i dag er Hans Engel. Han er politiker, journalist, tidligere forsvarsminister og justitsminister. I denne udsendelse giver han svaret på spørgsmålet, om han tror på Gud. Mange vil blive overrasket. Er han med eller imod ideen om, at den femte magt, filosofien, kunne have en indflydelse på samfundet? Har medierne slækket på den? Eller er de som altid? Hans Engel, velkommen til Den Femte Magt. Tak for det. Vi har jo postuleret, at vi har de tre statsmagter. Den fjerde, som de fleste betegner som medierne. Og så postulerer vi så, at vi kunne lave en femte, der hedder filosofi, hvor vi kunne tale om, hvordan alle de andre magter, de ikke opfører sig ordentligt. Og altså kunne tale om det, det der er rigtigt og det, der er forkert. Hvad synes du om den idé? Ja, det synes jeg, der er meget sjov. Øh, kreativ tænkning, kan man mm. sige. Øhm, nu ved jeg ikke, om det, er, om det er filosofien, der skal holde domstolen og folketinget og, og regeringen og, og medierne øh, i ørerne. Men øh, nogle gange er det da fornuftigt at bevæge sig ud i rummet og kigge på tingene udefra. Så det er værsgo. Jeg ja, går bare i gang. Det er du med. Jeg er med. Ja, jeg ja, er så du, med på turen. Ja. Du er med på turen godt. Øh, for, øh, og det er som det jeg plejer at, at starte ud med i alle de her øh, udsendelser, det er øh, det er også inden for filosofien, når vi snakker om åndelighed, kunst, kultur, etik, æstetik. Øh, øh, det er alle de der højt svævende øh, mærkværdigheder, som vi mennesker går rundt og beskæftiger os med. Øh, og øh, så stiller jeg det spørgsmål, meget personligt spørgsmål. Tror du på Gud? Jeg tror på Gud, men jeg tror ikke på Gud helt på den måde, som jeg lærte om det, da jeg var lille dreng. Jeg tror, på, øh, jeg tror på, at der er nogle meninger, jeg tror på, at der er nogle forklaringer, vi ikke kan gennemskue, og jeg tror, jeg tror især på øh, den kristendom, øh, som skrevet i Bibelen, og ikke mindst det Nye Testamente, øh, lægger nogle retningslinjer, moralske, etiske, historiske, øh, juridiske øh, for, øh, for, for mennesker og også for moderne mennesker som er værdifulde. Så jeg har den der, man kan måske sige, lidt pragmatiske holdning, at øh, jeg kan ikke helt tro på Gud, som, som jeg læste om ham som lille, men jeg tror på, at der findes noget, og hvis jeg prøver i et vist omfang at holde mig til det, der er fastsat i de hellige skrifter, så er der da også en chance for, at Gud han vil kendes øh, ved mig. Under andre omstændigheder, så synes jeg, at kristendommen øh, indeholder mange smukke og rigtige øh, ting. Uh -huh. eviggyldige øh, holdninger og værdier som øh, et hvert menneske dybest set uanset om man tror på Gud eller ikke tror på Gud øh, har støtte i henter trøst i finder en ledelinje i øh, og som øh, som i hvert fald jeg kan kan vedkende mig også selvom øh, at øh, det ikke altid er muligt for os mennesker at leve op til de idealer der fastsættes i i, øh, i skrifterne. Ja, fordi det er jo idealerne som hele tiden bliver brudt altså når mennesker ikke opfører sig ordentligt over for hinanden, så er det de idealer, som alle mennesker sådan set har, de bliver brudt, og så går man ud og laver nogle ting, som i bagspejlets klare lys øh, var forkerte, men i situationen var den måske rigtig. Så, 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 så hvad sker der? Altså mennesker er jo samtidig med, at de er religiøse og har den ene idé efter den anden, så er de jo også nogle ondskabsfulde bester, der kan finde på at torturere, finde på at lave krig, finde på at, at, at gøre diverse ting ved hinanden. Jo, men det, det hænger jo nok sammen med, at, at levet, livet leves på jorden, og det er jo heller ikke på nogen måde fastsat i, altså i Bibelen som udgangspunkt. Tager jo, og kristendommen som udgangspunkt tager jo tager menneskenes parti i den forstand, at, at mennesker fejler og at derfor også tilgivelsen, det at man søger tilgivelse og noget, er noget meget centralt i den, i den kristne tro, øhm, og, og forudsætningen for, at man kan få tilgivelse, og man finder noget, det er jo, at man er syndet på forhånd. Så på den måde er der, kan man så sige, der er der en metodik i det, som tager udgangspunkt i, at menneskerne er ikke fejlfri. Mennesker begår øh, fejl og forsømmelser. Ja. Du overraskede mig helt vildt, fordi jeg havde egentlig regnet med, at du ville sige nej til spørgsmålet om, om du troede på det, på, på en gåde, men går du i kirke? Og sådan noget? Det gør jeg. Ja. Øh, jeg, min kone og jeg, vi løste faktisk øh, sovnebåndet ud til Christianskirken, ud til, til Flemming Okay. Og øh, kommer af og til i kirken, og det er ikke kun øh, juleaften. Der kommer vi da også en gang imellem, men i virkeligheden på andre tidspunkter, almindelige søndage eller ved, ved nogle af højtiderne, påske, pinse. Øhm, og øh, jeg må sige, jo ældre jeg er blevet, det er ikke fordi, jeg regner med, at nu får jeg snart brug for noget, noget, noget støtte fra, fra, fra kirken til at komme ind i, ind i det næste liv. Det er ikke så meget derfor, det er ikke sådan beregnende, politisk beregnende. Men, men, øh, men jeg har det sådan, at jo ældre jeg er blevet, des mere føler jeg, at jeg forstår. Og kan også kan vedkende mig af det, som, som den kristne tro er, er udtryk for. Og jeg jeg elsker meget at komme i, i Christianskirken, fordi det er en smuk gammel kirke her i København, et, et pragtfuldt byggeri, et dejligt år, en, en, en meget smuk bygning, hvor så også plæster jo unækligt en lidt utraditionel præst og som jo også er præst i et sogn, der består af en menighed, der rækker fra Christiania til øh, de store millionærboliger, der er ude på Christianshavn, øh, som skal kunne det i det hele, øh, formår på en måde at øh, formidle det kristne øh, budskab på en måde, som jeg i hvert fald og min kone, øh, at vi, øh, vi har synes øh, det sagde også noget, og vi kunne godt lide at komme derude. Og så elsker jeg salmerne. Jeg elsker øh, den danske salmeskats den bliver jeg aldrig træt af. Jeg kører også tit, når jeg kører bil, hører jeg salmer, som jeg holder meget af. bror sådan især. Vi er simpelthen på kanalen Du er kanal simpelthen, København. du er gået helt, du er gået helt skævt. <laughs> er helt skævt. Du har regnet, at der kom en helning, der havde <laughs> jeg, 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 er fuldstændig, fuldstændig målløs, fordi ja. jeg, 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 jeg tror simpelthen, at vi, vi er kommercielt tv, så vi kan jo sælge de programmer, vi laver. Vi sælger dem simpelthen til KKR. Vi sælger på samme kanal, ikke? Ja. Det er en fantastisk overbrug til, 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 til danskerne om kristendom. Men tusind tak for, for indslaget. Du er jo den genfødte kristne her, kan jeg, kan jeg regne ud. Og, men, men, du er også kendt i Danmark for at være whiskydrikker og overdreven alkoholforbruger. Er det så også fuldstændig lagt på, på, på ryggen? Nej, altså nu, jeg, jeg, håber ikke, jeg har kendt for at være whiskydrikker og overdreven alkoholforbruger. I betragtning af, at jeg drikker, jeg, drikker <trykker> jeg har stort set Ja, der er mange rygter. Jeg har, jeg har indimellem, jeg elsker en whisky i ny og næ, men jeg tror nok, det er nok det, jeg drikker aller, aller mindst. Og jeg har, ikke, øh, jeg har et fuldstændig naturligt afslappet øh, forhold til alkohol, jeg kan lide et glas vin en gang imellem. Men det er da klart, at jeg efter mit møde med betonklodsen i 1997, ligesom øh, når man laver en sådan bommer som politiker, så må man sleve rundt på den klods resten af sit liv, og det er så også det, jeg har gjort, men, øh, og har ikke noget imod at tale om det, men, men, øh, men jeg må bestemt sige fra i forhold til beskrivelsen af, at jeg ligesom er, er en, der skulle have overdreven hang til alkohol, for det, så meget det holder jeg mælk. altså heller er, ikke af jeg, det. Jeg drikker, det, jeg jeg drikker mere letmælk, end jeg drikker whisky, kan jeg garantere dig <laughs> for? Men nu har, nu har alt det der drikker i, i blandt politikere igen været op, og ramme overskrifterne i den grad, er det okay at lade et, et, et helt land styre af, af, et, af et politikerhold, der faktisk bruger vores skatteyders penge til den slags, mens kaptajnen godt nok holder sig et ro? Fordi han er jo nok ja, en af dem, der ikke... Men altså, må jeg ikke sige, at, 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 at der findes jo regler for den slags, og, og fremstille... Dansk politik, uanset om det er Københavns rådhus, eller det er Folketinget, eller andre politiske mødesteder, som et sted, hvor politikerne driver fulde rundt fra morgen til aften, er fuldstændig ude i ampen. Altså, jeg har arbejdet på Christiansborg i, i, i 30 år som journalist og, og som politiker, øh, så, så jeg kender det hus, og hvis der er der, der i blevet gået til den, som der er på alle arbejdspladser øh, i Danmark, men altså i, som absolut hovedregel der er det en fuldstændig normal fungerende arbejdsplads. Og jeg vil sige, at der er endda sket en betragtelig udvikling, for hvor du tilbage i 50'erne, 60'erne, til nød et stykke op i 70'erne, godt kunne opleve, at der var lidt meget alkoholkultur, især i visse grupper og især i visse miljøer, så har de sidste 10, 15, 17 år i høj grad været præget af, at det ikke er særlig moderne. Altså i takt med, at tobakken er blevet smidt ud fra Christiansborg, så ser du altså heller ikke nogen, der sådan sidder og pimper. Og noget af det kedeligste at komme i i dag, det er det snapsting, der i gamle dage var en levende plads, en politisk bazar af Guds nåde, hvor de sad ved stamboerne med øl og brændevin osv. I dag der er Folketinget en øde landsby, når klokken er fire om eftermiddagen, fordi folk de skal hjem og hente deres børn i daginstitutionerne. De politiske forhandlinger foregår i normal mødetid. Folk de går tid i seng. Altså, vi synes jo nærmest, det er helt i strid med alt, når der en gang imellem er aftenmøder på Christiansborg, og Snapstinget der, der foregår intet i dag, og det gør der jo heller ikke, fordi vi med storebedsforbindelser og flyforbindelser, der har vi jo ikke noget politikerliv fra provinsen i København, for alle de jyske, fynske, bornholmske folketingsmedlemmer, de tager frem og tilbage hver dag, fordi det er muligt på grund af trafikforbindelserne. Det var det jo ikke for 30 år siden. Men... Når nu du har givet den svæde mod den presse, der fortæller om de her alkoholproblemer. Der gik nogen svæder mod pressen, fordi man kan sige, de historier, jamen, men, der fremhæver har været rigtige nok. Jamen, men det må bare men skal, ikke bruges skal til så, at tegne et billede jamen, det af politik. Rammer, det rammer overskrifterne. Er det ikke problematisk, at, at, at pressen simpelthen bare tager sådan en, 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 en ting, og så gør det til en kæmpe sag. Man kan sige, at, at det, der er tale om, er jo, at, at det var Ekstrabladet som udgangspunkt, der ja. søgte agtindsigt i, hvad, pengene blev brugt til. Og det kom der så nogle forløb ud af, hvor man kan sige, at, at det var måske lidt vel meget kammerateri. Det var, det var måske mere i Venstres interesse og lokal partipolitisk interesse end egentlig i kommunens interesse. Så derfor er der rigtig nok, der er, der er fokus på det. Men jeg må så sige, at, at landets politikere må jo selvfølgelig også finde sig i, at vi har en lov, om øh, hvor medier og i øvrigt også folk i almindelighed kan bede om at få lov til at se de bilag, alle de udgifter, som politikerne afholder på, på vores regning. Og jeg var selv i sin tid, da jeg blev forsvarsminister i 1982, der var jeg kort tid efter udnævnelsen, der var jeg sammen med et antal medarbejdere fra ministeriet i Grønland. Og vi rejste rundt deroppe, og, og da jeg kom tilbage en uge senere, henvendte ekstrabladet sig til Forsvarsministeriet og bad om at se bilagene. Det var første gang, jeg kom på forsiden af ekstrabladet. Det var ikke sidste, men det var første gang. Og det var med en stor overskrift, hvor der stod Engels Arktiske Safari. Og vi havde ikke brugt ret mange penge. Altså, det, var ikke, det var ikke særlig vildt. Men det var en meget, meget god lærestreg for den unge minister, fordi øh, den lærte mig jo for det første, at øh, uanset at jeg var ude og rejse med 10 embedsmænd, så var der altså mig, der kom på forsiden af avisen. Og det var ikke embedsmænden. Og for det andet, så lærte den mig altså også, hvis jeg nogensinde skulle have været i tvivl om det, at øh, man som politiker, og især de politikere, der bærer de gyldne kæder, og det gælder for ministre, det gælder for borgmestre, det gælder for de, der har det øverste ansvar, der må man regne med, at pressen konstant kigger ind i kortene. Og det er altså en del i, af spillet i et demokratisk øh, samfund. Uh, også en, en sund lærestreg, både for politikere og embedsmænd, at uh, når man bruger penge, som er skatteydernes penge, så må det også være noget, man offentligt kan forsvare og forholde sig til, hvis der bagefter kommer kritik, eller hvis der er nogen, der stiller spørgsmål om, var det her nu også er nødvendigt. Spørgsmålet er så, hvad skal den her vagthund, som vi har i pressen, hvad skal den egentlig gøre? Altså hvad er den opgave, fordi fordi det ser ud som om opgaven lige nu det er at sætte et kamera derhen, hvor at der er en masse ballade, og så viser man den ballade. Skal de ikke i aller i, i meget højere grad gå bag om historien og, og, det gør og fortælle de også. Nogle Altså praktikker? jeg kan sige dig, hvis du tager, jeg er selv uddannet som som politisk journalist for for tilbage i stenalderen. Ikke? Mm. Øh, og, og jeg må sige, hvis jeg kigger på kvaliteten af journalistikken i dag, og ikke mindst, den, ikke mindst den politiske kvalitet, eller den politiske journalistik, kvaliteten af den i dag, og sammenligner med for 25-30 år siden, så er det langt bedre det, der laves i dag i medierne. Og det er blandt andet det, du stiller spørgsmålet om, ja. nemlig at, at medierne er langt bedre til at gå bag om nyhederne, til at grave og til at tage udgangspunkt i, at i en verden, hvor... Hvis du eller andre gerne vil vide, hvad står der i finanslovsforslaget, så behøver du altså ikke at købe en stor avis for at finde ud af det, fordi det kan du gå ind på Finansministeriets hjemmeside. Der er masser, masser, masser af informationer, som vi i dag kan få, øh, øh, uden at vi behøver at holde en avis, og uden vi behøver at se tv, fordi de fleste af altså os er på nettet og har mulighed for at tage oplysninger frem der. Og det tager aviserne selvfølgelig udgangspunkt i, sådan så at det meste af den journalistik, der leveres, både de store aviser og også de mindre, det er noget, hvor der går bag om nyhederne. Hvor der går bag om og forklare, hvorfor gør de det nu? Hvad er spillet omkring bankparken? Hvad er spillet omkring øh, øh, de kommende øh, skatteforhandlinger? Hvad betyder det? Man laver beregninger Og Der er en ting, som, som journalisterne jo også gør, det er, at de afprøver virkeligheden. De accepterer ikke bare, at her kommer der en pressemeddelelse fra et ministerium eller her, der kommer der en eller anden officiel tilkendegivelse. Der går de ud og efterprøver i virkeligheden, er det også rigtigt? Holder det? Er det rigtigt eller forkert? Bør vi bundet noget på jernet? Så på den så måde er det langt mere ambitiøst, end det var for 30 år siden. Ja. Hvordan kan det så være, at der er ikke ret meget skriveri om for eksempel tortur, om for eksempel øh, gasastrimlen fra en baggrundslæggende. Hvad synes sker jeg, jeg der? Ikke. Hvad? Hvad? Jamen det er. Ikke. Altså, nu kan man jo altid ønske sig. Hvis man har en speciel interesse, kan man jo altid ønske sig, at der står meget, meget mere om det emne. Men hvis du tager for eksempel torturområdet. Det forhold, at uh, der nu omkring uh, uh, Guantanamo-basen uh, er rejst både den amerikanske og den europæiske opinion, er rejst meget, meget, meget skarp kritik af den måde, Bush-administrationen forvaltede det på. Og man muligvis må regne med, at den nye præsident gennemfører en juridisk retlig undersøgelse af, hvad der er foregået, og der måske endda bliver tale om, at nogen bliver stillet til ansvar. Og danske medier har skrevet vidt og bredt om det her. Det er jo et udtryk for, at man sætter fokus på det. Gaza. Problemet med Gaza var jo, at israelerne lukkede hele området af. Altså det var jo, det var jo ikke muligt for, for pressefolk at komme ind. Og alligevel var der jo nogen, der kom ind. Du kunne se for eksempel Dagbladet Politikken, havde fotografen Jan Graup, en af Danmarks mest fremtrædende og dygtige internationalt anerkendte fotografer derinde, der var journalister derinde, som beskrev, hvad der foregik, og som tog billeder, leverede dokumentation, og det var jo altså med deres eget liv som indsats. Så jeg synes ikke, det er rigtigt at sige, at selv danske medier med de ret beskidende midler, de har til rådighed, ikke foretager en selvstændig efterprøvning af de begivenheder, selv når vi taler verdensbegivenheder, som Guantanamo og Gaza. Det sker. Og danske nyheder, de bliver i hvert fald efterprøvet. Ja. Okay, så vi så godt. Du har sagt at du, at Obama, han, øh, han, vil gøre en forskel. Hvad mener du der vil blive af forskel fra nu og så i fremtiden? Jeg tror, at jeg tror, at hans hele han, altså for det første repræsenterer han en anden generation. Altså han, han, er, hverken, han er hverken fra 2. verdenskrig eller fra Vietnamkrigen. Han kommer fra en, fra en nutid, hvor han, øh, han er vokset op i en, i en anden verden. Og hans egen baggrund med en far fra Kenya, en mor fra Kansas, vokset op på Hawaii, øh, præger ham også. Han er mere øh, uhøjtidelig, han, han har nogle andre værdier, nogle andre øh, også værdibegreber, end jeg synes forgængerne har haft. Men, men altså tilbage står selvfølgelig, at vi kløver os jo meget til, til håbet og troen. Det synes jeg også taler godt om menneskerne, at, at, at vi stemmer altid på håbet og fremtiden og lyset og troen på, at i morgen bliver bedre end, end i går. Og, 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 og det er vel også det, der bærer ham et meget, meget langt stykke. Men lad mig så sige, jeg er ikke et sekund i tvivl om, at vi som europæer har noget til gode for ham. Og det kan godt være, at det ikke vil bekomme... Mange særligt vil. Fordi øh, nu har hele Europa, inklusive danskerne, jo stemt på Obama. Han er jo blevet valgt, alle har klappet, og øh, alle synes jo, at det var fantastisk. Og, og, og nu er han ved at, at bygge sin nye administration op, forberede sin politiske udspil. Og når han kommer til Europa, det gør han første gang i april. Hans vicepræsident kommer over allerede her næste måned, eller denne her måned, tror jeg da. Og, og han selv kommer i april. Der tror jeg, vi skal regne med, at nu kommer tidspunktet, hvor han også stiller krav til europæerne. Han vil formentlig forlange, ikke af Danmark, fordi vi har en masse folk i Afghanistan, men han vil formentlig forlange, at tyskere, franskmænd, de store lande især, at de gør en større indsats i Afghanistan og andre steder. At, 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 at han vil forvente, at europæerne ikke bare stiller krav og kritiserer amerikanerne, men også leverer øh, deres del af det. Så altså, vi, vi skal se i øjnene, at, at vi kan håbe på, at hans store økonomiske indsprøjtning betyder, at finanskrisen den klinger ud i hvert fald efter det her år. Vi kan håbe på, at hans forståelse for miljøsynspunkterne, som jo også er helt anderledes dynamisk end Bush-regeringen, vi kan håbe på, at hans respekt for FN og den internationale retsorden, som Bush jo heller ikke respekterede, at den også er stærkere. Men i sidste ende er ingen ting jo stærkere end håbet, og selvom han tager mange nye embedsmænd med sig, så ved vi også, at inertien i så stort et land som USA, den er betydelig. Så, så vi må også regne med, at der kommer nogle tilbageslag, altså i forhold til vores forventninger. Okay. Det sidste, jeg vil snakke med dig om, det er normalisering. Vi har en normaliseringsproces kørende, påstår jeg, og andre, der gør, at vi skal prøve på at blive så normale og så ens som muligt, i kraft af, at vi ikke vil have en ungdomshus. Vi vil ikke have kunstnere, der sidder på Charlottenborg, men et fint, smukt kunstmuseum, som dit parti har været med til at og bygge op, og det er pænt og nydeligt, men kunstnerne kommer der ikke. Og øh, hvad sker der i den her normaliseringsproces? Fordi det er ligesom om, at materialismen har taget overhånd. At, at, at alting skal være så pænt på overfladen, og vi er jo ikke rigtig særlig pæne inde bagved facaden. Hvad, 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 se med dine briller på. Hvad er det så, der sker i et samfund, der ikke giver plads til den slags anormaliteter? For det første vil jeg ret misforståelse. Jeg, jeg er, partiløs. Jeg, jeg meldte mig ud Arbeen. af det konservative, jeg ud af det konservative Folkeparti, der er beskæftiget at tør på ekstrabladet. Mm. Jeg, jeg, har ikke meldt mig ind i nogen partier siden dengang. Men lad nu det være. Du har fuldstændig ret. Altså i en tid, som nogen betegner som nypuritanisme, pænheds, friserethed, minimalistisk, sundhed, politisk korrekthed og så videre så videre. Der er der jo en betydelig risiko for, at det hele skal være så friseret og pænt og uniformeret og ensartet, at, at alt, hvad der adskiller sig herfra, pludselig støder øjet, bliver anset for politisk uønsket og, og øh, ikke fremmes. Jeg synes, nu, nu vil jeg så sige, nu hører jeg til en af dem, der elsker København. Jeg mener simpelthen, at vi bor i, i verdens dejligste by. Og jeg synes, at uanset, jeg kan blive møgsur indimellem over alt muligt, hvad de finder på her i byen, og hvorfor skal den altid være gravet op, og hvorfor bygger de nu det, og hvorfor gør de nu sådan, ikke? Altså, der er masser, man kan blive sur over, og heldigvis for det, for det er jo også en del af drivkraften. Men når det er sagt, så synes jeg alligevel, at den by, vi bor i, er præget af en pluralisme, og både arkitektonisk og i de byrum, der etableres. Jeg synes også, at kommunen har bevæget sig i den rigtige retning. Meget af det nye, man kaster sig ud i af, af projekter og støtte til, til anderledes idéer, synes jeg faktisk har været, har været, har været okay. Så jeg mener, at i København som sådan, her i vores by, der synes jeg, at det, er, at det fungerer fornuftigt. Men generelt, der er der nok en tilbøjelighed til, at også fra Christiansborgs side at det hele skal være lige lovligt, ensartet og standardiseret. Der bliver ikke så meget plads til det skæve og til det anderledes og til det forløjelige. Lige præcis. Og den normaliseringsproces har en øh, frygtelig konsekvens måske for os her på kanalen ved det, at vi øh, må se, at det skal laves stru omstruktureres kraftigt. Lad os sige det på den måde. Hvad har Kanal København betydet for København? Ganske kort, fordi tiden er løbet. Jamen, jeg, den, jeg synes, den har været med til at øh, tilføre København en anden debat end den, du kan se på TV2-løje, eller du kan køre i Københavns Radio, eller du kan læse i aviserne. Altså, den, den, den måde, de programmer, I laver her, og de udsendelser og transmissioner er bare anderledes. De er skæve. Nogle gange er de lidt amatøragtige, og nogle gange er de sådan lidt... De, de er simpelthen bare ikke... Det er sådan noget græskrod, så det er sådan noget... Bare se lokalet her, ikke? Det ligner jo ikke lige frem et friseret studie i Danmarks Radio, eller det ligner jo ikke noget, det er ikke noget, der er bygget for licensmidler, kan man i hvert fald godt se. Så altså på den måde er det, er det jo skævt og anderledes, og det vil være, jeg synes, det vil være enormt ærgerligt, hvis ikke der bliver plads til det. Altså hvis, det, hvis til sidst vi sidder med, at det eneste, vi kan, vi kan se om København, det er en enorm friseret TV2-lårig, som sådan borgmester-tv, kan man sige, ikke? og, Københavns Radio, som indimellem kan lave det lidt skævere, og så derudover er der ikke noget andet end undergrundsaviser og Christiania osv., så, videre. så, så synes jeg, det er, så bliver byen fattigere. Så det håber jeg ikke sker. Det håber jeg, jeg håber virkelig, at, politikerne tænker på, at der skal være plads til andet end det uniformerede. Tusind tak skal du have til Hans. Her til aften har vi hørt nogle holdninger om etik og moral. Var du enig af din datter, af din nabo, vi mennesker lever side om side. Måske er tiden kommet til at finde ud af, hvordan vi gerne vil leve. Det er op til dig. Det er dit liv.